Copyright Persepolis Village.com. Bir. Sen. Du. Merhaba. Hej. Hej. O. Han. Han. O. Hun. Hun. O. Det. Bu. Bu. Denne. Den 0. Denne. Denne. O. O. Den. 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 Biz. Vi. Vi. Onlar. De. De. Günaydın. God morgen. God morgen. İyi günler. İyi günler. God dag. God dag. İyi akşamlar. God aften. God aften. İyi geceler. Godnat. Godnat. Güle güle. Farvel. Farvel. Rica ederim, rica ederim. Tak. Du er velkommen. Tak. Du er velkommen. Teşekkür ederim. Tak skal du have. Tak skal du have. Evet. Ja. Ja. Hayır. Ingen. Ingen. İyi. Godt. Godt. Kötü. Dårligt. Dårligt. Usta bey. Mester. HR. Mester. HR. Kadın, hanım. Kvinde. MERS. Kvinde. MRS. Genç bayan, bayan. Unge dame. Frøken. Unge dame. Frøken. İstiyorum. Jeg vil have. Jeg vil have. İstemiyorum. Jeg vil ikke. Jeg ved ikke. Neresi? Hvor. Hvor. Nerede? Hvor er. Hvor er. Tuvalet nerede? Hvor er toilettet? Hvor er toilettet? Ne kadar? Hvor meget? Hvor meget? Fiyatı ne kadar? Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? Saat. Ur. KL. Ur. KL. Ne zaman? Hvad tid? Hvad tid? Ne zaman? Hvad tid? Hvad tid? Ona sahipsin. Du har det. Du har det. Sizde var mı? Har du? Har du? Anladım. Jeg forstår. Jeg forstår. Anlamıyorum. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Anladın? Forstår du? Forstår du? Bu. Det er. Det er. Copyright Persepolis Village.com. İki. Selamlama. Vær hilset. Vær hilset. Merhaba. Hej. Hej. Nasıl gidiyor? Hvordan går det? Hvordan går det? Ne var ne yok? Hvad er nyt? Hvad er nyt? Neler oluyor? Hvad sker der? Hvad sker der? Ev, Hjem. Hjem. bayanlar ve baylar, geldiğiniz için teşekkürler. Mine damer og herrer, tak fordi I kom. Mine damer og herrer, tak fordi I kom. İşler nasıl? Hvordan er alting? Hvordan er alting? Uzun zamandır görüşemedik. Lang tid siden. Lang tid siden. Uzun zaman oldu. Det er længe siden. Det er længe siden. Uzun zaman oldu. Det er længe siden. Det er længe siden. Hayat nasıl? Hvordan er livet? Hvordan er livet? Günün nasıl? Hvordan er din dag? Hvordan er din dag? Çok uzun zaman oldu. Det er for lang tid siden. Det er for lang tid siden. Ne kadar oldu? Hvor lang tid er der gået? Hvor lang tid er der gået? Seninle tanışmak bir zevk. Det er en fornøjelse at møde dig. Det er en fornøjelse at møde dig. Seni görmek her zaman bir zevktir.
Det er altid en fornøjelse at se dig. Det er altid en fornøjelse at se dig. Satın almak. At købe. At købe. Kardeşimi ve kız kardeşimi tanıştırabilir miyim? Må jeg præsentere min bror og søster? Må jeg præsentere min bror og søster? İyi akşamlar. God aften. God aften. Ne oluyor? Hvad sker der? Hvad sker der? Mutlu tatiller. God ferie. God ferie. İyi misin? Er du okay? Er du okay? Mutlu Noeller. Glædelig jul. Glædelig jul. Nerelerde saklanıyordun? Hvor har du gemt dig? Hvor har du gemt dig? Yeni yılın kutlu olsun. Godt nytår. Godt nytår. Gecen nasıl? Hvordan er din nat? Hvordan er din nat? Bunca yıl ne yaptın? Hvad har du lavet i alle disse år? Hvad har du lavet i alle disse år? Birbirimizi en son ne zaman gördük? Hvornår har vi sidst set hinanden? Hvornår har vi sidst set hinanden? Seni görmeyeli asırlar oldu. Det er evigheder siden jeg har set dig. Det er evigheder siden jeg har set dig. Seni son gördüğümden beri işler nasıl gidiyor? Hvordan er det gået siden jeg så dig sidst? Hvordan er det gået siden jeg så dig sidst? Neler yapıyorsun? Hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Nasılsın? Hvordan har du det? Hvordan har du det? İyi misin? Er du okay? Er du okay? Hayat sana nasıl davranıyor? Hvordan har livet behandlet dig? Hvordan har livet behandlet dig? Üzgünüm. Undskyld. Undskyld. Affedersiniz. Undskyld mig. Undskyld mig. Sonra görüşürüz. Vi ses senere. Vi ses senere. Adınız ne? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Copyright Persepolis Village.com. Tanıştığımıza memnun oldum. Det glæder mig at møde dig. Det glæder mig at møde dig. Nasılsınız? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Bunlar nasıl? Hvordan går det? Hvordan går det? Rica ederim. Selv tak. Selv tak. Seni görmek güzel. Det er godt at se dig. Det er godt at se dig. Nasıl oldun? Hvordan har du haft det? Hvordan har du haft det? Tanıştığımıza memnun oldum. Dejligt at møde dig. Dejligt at møde dig. İyiyim, teşekkürler. Peki sen? Fint tak. Og dig. Fint, tak. Og dig. Sana iyi günler. God dag til dig. God dag til dig. İçeri gel, kapı açık. Kom ind. Døren er åben. Kom ind. Døren er åben. Karımın adı Seyla. Min kones navn er Sheila. Min kones navn er Sheila. Seni arıyordum. Jeg har ledt efter dig. Jeg har let efter dig. Kendimi tanıtmama izin verin. Benim adım Earl. Tillad mig at introducere mig selv. Mit navn er Earl. Tillad mig at introducere mig selv. Mit navn er Earl. Umarım hafta sonunun tadını çıkarmışsındır. Jeg håber du har nydt din weekend. Jeg håber du har nydt din weekend. Bunu senden duymak harika. Det er dejligt at høre fra dig. Det er dejligt at høre fra dig. Umarım harika bir gün geçiriyorsundur. Jeg håber, du får en god dag. Jeg håber, du får en god dag. Yardımın için teşekkürler. Tak for din hjælp. Tak for din hjælp. Tren, Tog. Tog. tren, Toget. Toget. trenler, Togene. Togene. otomobil, Bilen. Bilen. bir otomobil, En bil. En bil. taksi, Taxaen. Taxaen. taksi, En taxa.
En taxa. Taksiler. Taxaerne. Taxaerne. Tekne, gemi. Båden. Skibet. Båden. Skibet. Bir tekne, bir gemi. En båd. Et skib. En båd. Et skib. Uçak. Flyvemaskine. Flyvemaskinen. Bir uçak. Et fly. Et fly. Otobüs. Bussen. Bussen. Otobüs durağı. Busstoppestedet. Busstoppestedet. Otobüs durağı. Et busstoppested. Et busstoppested. Bilet, harita. Billetten. Kortet. Billetten. Kortet. Bir bilet. En billet. En billet. Biletler. Billetterne. Billetterne. Binmek için bir bilet. En billet at slippe af med. En billet at slippe af med. Bilet penceresi. Billetlugen. Billetlugen. Bilet ofisi. Billetkontoret. Billetkontoret. Havaalanı. Lufthavnen. Lufthavnen. Copyright Persepolis Village.com. Dört. Uçuş. Flyet. Flyet. Bağlantı. Forbindelsen. Forbindelsen. Bağlantılar. Forbindelserne. Forbindelserne. Bağlantı. En forbindelse. En forbindelse. Tuvaletler. Toiletterne. Toiletterne. Kapı. Porten. Porten. Demiryolu. Jernbanen. Jernbanen. Tren istasyonu. Togstationen. Togstationen. Platform. Platformen. Platformen. Hangi platform? Hvilken platform? Hvilken platform? Hangi parça? Hvilket spor? Hvilket spor? Hangi tren vagonu? Hvilken togvogn? Hvilken togvogn? Tren istasyonu nerede? Hvor er togstationen? Hvor er togstationen? Tuvaletler nerede lütfen? Hvor er toiletterne? Tak. Hvor er toiletterne? Tak. Tren istasyonuna lütfen. Til togstationen. Tak. Til togstationen. Tak. Havaalanına lütfen. Til lufthavnen. Tak. Til lufthavnen. Tak. Ben isterim. Jeg kunne godt tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig. Taksi istiyorum. Jeg vil gerne have en taxa. Jeg vil gerne have en taxa. Seyahat için bir bilet istiyorum. Jeg vil gerne have en rejsebillet. Jeg vil gerne have en rejsebillet. Bir bilet. En billet til. En billet til. Madrid'e giden tren. Toget til Madrid. Toget til Madrid. Madrid'den tren. Toget fra Madrid. Toget fra Madrid. Madrid'den Paris'e tren. Toget fra Madrid til Paris. Toget fra Madrid til Paris. İlk. Først. Først. Birinci sınıf. Første klasse. Første klasse. İkinci sınıf. Anden klasse. Anden klasse. Tek yönlü bir bilet. En enkelt billet. En enkelt billet. Bir gidiş. En returbillet. En returbillet. Sigara içilmez, sigara içilmez. Ingen ryger. Ingen ryger. Ingen ryger. Ingen ryger. Tren saat kaçta kalkıyor? Hvornår kører toget? Hvornår kører toget? Tren saat kaçta geliyor? Hvornår kommer toget? Hvornår kommer toget? Mini otobüsü nerede? Hvor går bussen til München? Hvor går bussen til München? Hangi numara? Hvilket nummer? Hvilket nummer? Hangi koltuk? Hvilket sæde?
Hvilket sæde? Koltuk numarası 5. Plads nummer 5. Plads nummer 5. Koltuk rezervasyon bileti. Plads reservationsbilletten. Plads reservationsbilletten. Zaman çizelgesi program. Tidsplanen. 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 İlk tren. Det første tog. Det første tog. İkinci tren. Det andet tog. Det andet tog. Copyright Persepolis Village.com. B. Son tren. Det sidste tog. Det sidste tog. Para. Penge. Pengene. Euro. Euroen. Euroen. Banka. Banken. Banken. Banka nerede? Hvor er banken? Hvor er banken? Para. Valutaen. Valutaen. Madeni paralar. Mønterne. Mønterne. Küçük değişiklik. Den lille ændring. Den lille ændring. Değiştirmek, değiş tokuş etmek. At ændre. At bytte. At ændre. At bytte. Para değişimi. Pengeudveksling. Pengeudveksling. Döviz bürosu. Vekselkontoret. Vekselkontoret. Biraz para değiştirmek istiyorum. Jeg vil gerne veksle nogle penge. Jeg vil gerne veksle nogle penge. Satın almak. At købe. At købe. Euro almak istiyorum. Jeg vil gerne købe euro. Jeg vil gerne købe euro. Döviz kuru. Valutakursen. Valutakursen. Döviz kuru nedir? Döviz kuru nasıl? Hvad er valutakursen? Hvad er valutakursen? Bir banknot. En pengeseddel. En pengeseddel. Kontrol. Checken. Checken. Seyahat etmek. At rejse. At rejse. Seyahat çeki. En rejsecheck. En rejsecheck. Kredi. Kreditten. Kreditten. Kredi kartı. Et kreditkort. Et kreditkort. Atmosfer, bankamatik. Pengeautomaten. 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 Otel. Hotellet. Hotellet. Gençlik yurdu. Vandrehjemmet. Vandrehjemmet. Oda. Rummet. Rummet. Daha iyi bir oda. Et bedre værelse. Et bedre værelse. Daha iyi bir oda istiyorum. Jeg vil gerne have et bedre værelse. Jeg vil gerne have et bedre værelse. Banyo. Badeværelset. Badeværelset. Banyolu. Med badeværelse. Med badeværelse. Banyo olmadan. Uden badeværelse. Uden badeværelse. Duş. Et bad. Et bad. Lavabo. Håndvasken. Håndvasken. Banyolu bir oda istiyorum. Jeg vil gerne have et værelse med badeværelse. Jeg vil gerne have et værelse med badeværelse. Ve duş. Og et brusebad. Og et brusebad. Fiyatı ne kadar? Hvor meget koster det? Hvor meget koster det? Pahalı. Dyrt. Dyrt. Çok pahalı. Meget dyr. Meget dyr. Çok fazla. For meget. For meget. Copyright Persepolis Village.com. Al çok pahalı. Det er for dyrt. Det er for dyrt. Ucuz. Billig. Billig. Daha ucuz. Billigere. Billigere. Daha ucuz bir odanız var mı? Kibar. Har du et billigere værelse? Har du et billigere værelse?
Anahtar sende mi? Kibar. Har du nøglen? Har du nøglen? Hafta. Ugen. Ugen. Haftada. Per uge. Per uge. Gecelik. Per nat. Per nat. Klima. Air condition. Air condition. Boş yer yok. Dolu. Ingen ledig plads. Fuld. Ingen ledig plads. Fuld. Boş yer yok. Dolu. Ledig plads. Værelse fri. Ledig plads. Værelse fri. İşe yarıyor. Det virker. Det virker. İşe yaramıyor. Det virker ikke. Det virker ikke. Duş bozuk. Bruseren er gået i stykker. Bruseren er gået i stykker. Rezerve etmek. At reservere. At reservere. Rezervasyon yaptırmak istiyorum. Bir oda rezerve etmek istiyorum. Jeg vil gerne reservere. Jeg vil gerne reservere. Su. Vand. Vandet. Kocam Örlü tanıtmama izin verin. Tillad mig at præsentere Orl, min mand. Tillad mig at præsentere øl, min mand. İçme suyu. Drikker vand. Drikkevand. Bagaj. Bagagen. Bagagen. Bagajım. Min bagage. Min bagage. Bavul. Kufferten. Kufferten. Bavullar. Kufferterne. Kufferterne. Bavulum. Min kuffert. Min kuffert. Bavullarım. Mine kufferter. Mine kufferter. Bu bavul. Denne kuffert. Denne kuffert. O bavul. Den kuffert. Den kuffert. Oradaki. Den der. Den der. Oradaki kimse. Den derovre. Den derover. Bu bilet. Denne billet. Denne billet. Sırt çantası. Rygsækken. Rygsækken. Bagaj kontrolü. Bagagekontrollen. Bagagekontrollen. Anahtar. Nøglen. Nøglen. Dolap. Skabet. Skabet. Demiryolu. Jernbanen. Jernbanen. Şehir. Byen. Byen. Kasaba. Küçük şehir. Byen. Den lille by. Byen. Den lille by. Köy. Byen. Byen. Bir harita. Et kort. Et kort. Copyright Persepolis Village.com. Yedi. Açık. Åben. Åben. Kapalı. Lukket. Lukket. Pasaport. Passet. Passet. Bilet kitabı. Billetbogen. Billetbogen. Polis. Politiet. Politiet. Polis memuru. Politibetjenten. Politibetjenten. Şehir merkezi. Bymidten. Bymidten. Eski şehir. Eski şehir. Den gamle by. Den gamle by. Den gamle by. Den gamle by. Sağ. Til højre. Til højre. Sola. Til venstre. Til venstre. Sağa dön. Drej til højre. Drej til højre. Sola dön. Drej til venstre. Drej til venstre. Dost doğru. Lige ud. Lige ud. Köşe. Hjørnet. Hjørnet. Köşede. Rundt om hjørnet. Rundt om hjørnet. Sokak. Gaden. Gaden. Taraf. Siden. Siden. Diğer taraf. Den anden side. Den anden side. Sokağın diğer tarafı. Den anden side af gaden. Den anden side af gaden. Sokağın sonu. Inden af gaden. Inden af gaden. Bankaya. Til banken. Til banken. Burada.
Her. Her. Orada. Der. O tarafta. Derovre. Derovre. Yakın. Nær ved. Nær ved. Bu civarda. Tæt på. Tæt på. Köşeye yakın. Nær hjørnet. Nær hjørnet. Irak. Langt. Langt. Uzak. Langt væk. Langt væk. Buradan uzak. Langt herfra. Langt herfra. Adres. Adressen. Adressen. Bu adres. Den adresse. Denne adresse. Yanında. Ved siden af. Ved siden af. Kadar. Så vidt. Indtil. Så vidt indtil. Bankaya kadar. Så langt som til banken. Så langt som til banken. Köşeye kadar. Så langt som til hjørnet. Så langt som til hjørnet. Sokağın sonuna. Til enden af gaden. Til enden af gaden. Sayılar. Tal. Tal. 0. 0. 0. Copyright Persepolis Village.com. Sek 2. 2. 2. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 5. 5. 5. 6. 6. 6. 7. 7. 7. 8. 8. 8. 9. 9. 9. 10. 10. 10. 11. 11. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 19. 19. 19. 20. 20. 20. Büyük sayılar. Stortal. Store tal. 20. 20. 20. 21. 21. 21. 22. 22. 22. 30. 30. 30. 31. 31. 31. 32. 32. 32. 33. 33. 33. 40. 40. 40. 41. 41. 41. 50. 50. 50. 60. 60. 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 90. 90. 90. 100. 100. 100. Çok büyük sayı. Meget store tal. Meget store tal. 101. 101. 101. 102. 102. 102. 115. 115. 115. Copyright Persepolis Village.com. Dokuz. 220. 220. 220. 300. 300. 300. 400. 400. 400. 500. 500. 500. 600. 600. 600. 700.
700, 700, 800, 800, 800, 900, 900, 900, 1000, 1000, 1000, 1100, 1100, 1100, 1200, 1200, 1200, 1500, 1500, 1500, 10, 10, 10, 100, 100, 100, 1 milyon. 1 million. 1 million. Masa, Bordet. Bordet. kişi. Personen. Personen. Kaç kişilik? For hvor mange personer? For hvor mange personer? 2 kişilik bir masa istiyorum. Jeg vil gerne have et bord til 2. Jeg vil gerne have et bord til anden. Bu masayı isterim. Jeg vil gerne have dette bord. Jeg vil gerne have dette bord. Şuradakini isterim. Jeg vil gerne have den derovre. Jeg vil gerne have den derover. Başka bir masa. Endnu et bord. Endnu et bord. Başka masan var mı? Har du et andet bord? Har du et andet bord? Pencere. Vinduet. Vinduet. Camın yanında. Nær vinduet. Nær vinduet. Menü lütfen. Menuen. Tak. Menuen. Tak. Hesap lütfen. Regningen tak. Regningen. Tak. Dahil. Inkluderet. Inkluderet. Hizmet dahil mi? Er tjenesten inkluderet? Er tjenesten inkluderet? Çorba. Suppen. Suppen. Salata. Salaten. Salaten. Meze. En appetitvækker. En appetitvækker. Tatlı. Desserten. Desserten. İçecek. Drikken. Drikken. Garson. Tjeneren. Tjeneren. Garson. Servitrisen. Servitrisen. Garson çağırmak. At ringe til en tjener. At ringe til en tjener. Garson veya garson çağırmak. At ringe til en tjener eller servitrice. At ringe til en tjener eller servitrice. Ödemek. At betale. At betale. Copyright Persepolis Village.com. On. 2 kahve lütfen. 2 kaffer. Tak. 2 kaffer. Tak. Tatlı ister misin? Vil du have en dessert? Vil du have en dessert? Bu kaça mal oluyor? Hvor meget koster dette? Hvor meget koster dette? Bu. Det er 0. Denne. Şu. Den der. Den der. Oradaki kimse. Den derovre. Den derover. Bunlar burada. Disse her. Disse her. Orada olanlar. Dem der. Dem der. Oradakiler. Dem derovre. Dem derover. Büyük. Stor. Stor. Daha büyük. Større. Større. En büyük. Den største. Den største. Küçük. Lille. Lille. Daha küçük. Mindre. Mindre. En küçük. Den mindste. Den mindste. Bunun gibi. Sådan her. Sådan her. Bunun gibi ama daha büyük. Sådan her, men større. Sådan her. Men større. Daha iyi. Bedre. Bedre. Masraflı. Dyrt. Dyrt. Daha pahalı. Dyrere. Dyrere. Daha az pahalı. Billigere. Billigere. Çok pahalı. For dyrt. For dyrt. Ucuz. Billig. Billig. Bir şey. Noget.
Noget. Daha ucuz bir şey istiyorum. Jeg vil gerne have noget billigere. Jeg vil gerne have noget billigere. Böyle bir şey isterim. Jeg kunne godt tænke mig sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig sådan noget. Bakıyorum. Jeg leder efter. Jeg leder efter. Hayır, öyle değil. Nej, ikke sådan. Nej, ikke sådan. Çok teşekkürler. Mange tak. Mange tak. Rica ederim. Selv tak. Selv tak. An, Øjeblikket. Øjeblikket. gün, Dagen. Dagen. hafta, Ugen. Ugen. ay, Måneden. Måneden. yıl, Året. Året. bugün, I dag. I dag. yarın, I morgen. I morgen. dün, I går. I går. şimdi. Nu. Nu. Copyright Persepolis Village.com.